Hey, gutter, vi er et team. Markus, du var skyldig, vi tabte der. Du er skyldig, det der. Efter Markus, gå efter Markus. Han er derhenne. Ej. Malte! Vi er tilbage i Crab Games. Som I nok kan huske, så i sidste video, så var hele meningen med videoen, det var, at jeg skulle prøve at se, om jeg kunne vinde. Og spoiler alert, det skete ikke. Så det er lidt noget lort. Men siden da, der har jeg spillet en masse Crab Games, især på streamen. Og der var faktisk et game, hvor jeg vandt. Men jeg ved ikke helt, om det er snyd, fordi det er sådan, jeg døde i det. Og så kommer jeg i live igen næste runde, af en eller anden grund. Jeg hader det her spil. Jeg vil bare have et win. Ja, du går først. Hvordan? LOL! Åh, hvad så, gutter? Jeg er tilbage fra de døde. Hvad så? Ja! Jo! Endelig! Fuck, det føles bare ikke fedt, fordi jeg tabte rent faktisk. Det var overhovedet ikke det værd. Det var overhovedet ikke det værd. Nå. Jamen, jeg har en tom følelse inde i nu. Så jeg ved ikke helt, om det tæller, men du ved, det føles ikke rigtig, som om jeg har vundet. Så i dag, der skal vi vinde et Crab Games. Vinde et Crab Games, det kan man ikke sige. Vi skal vinde i hvert fald. Og der er faktisk sket en masse siden sidst. Der er kommet nye maps, og der er kommet nye ting, nye spil i ting. Så der er sket en masse i Crab Games. Der er også kommet det her Modified, hvad det? Lol. Okay, så nu kan man selv vælge, hvad for nogle maps, der skal være på, og hvad for noget game modes, der skal være. Det er sgu da nice nok. Hvad er det her? Cheeky chat? Oh, nej, den har aldrig prøvet den her. Oh! Okay, så man skal bare undgå dem, der falder ned. Oh shit, mand. Oh, den bliver ved jo. Oh, det går hurtigt nu jo. Hvad sker der? Oh, det går hurtigt. Oh! Oh, nej, ikke den her. Jeg tager 1 for dem. Ja, gør det. Ja, 1 for 1. Sådan, Markus. Så tag en til. Tag en til. Nej, sgu da. Jo, men nej. Markus, hvad laver du? Oh shit, mand. Markus, vi vinder ikke, hvis du bliver med det der. Altså, Markus, han er dum. Markus, vi vinder ikke, hvis du bliver med at skubbe alle ud. Ja, ud med ham. Sådan. Okay. Så det er højre der. Hvorfor er det, at alle de vil blive på den og skubbe folk, der hopper herhen ud? Vi vinder ikke på det. Ud med ham. Kom så. Nå. Vi kommer aldrig videre, jo. Nej. Dør alle sammen på den her. Okay, højre, venstre. Jeg prøver. Ikke skub. Vi dør bare lige begge to så. Venstre. Nej. Venstre igen. Ja. Din tur. Nå. Højre. Åh! Oh, gutter! Hvad for en er det? Ikke skub. Ikke skub. Malte. Hvad for en er det? Den. Nej. Men hvorfor, Markus, hvorfor gør du sådan noget, din bong? Hvor er Markus? Jeg skal snakke med Markus. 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 Markus, du var skyldig, vi tabte der. Du er skyldig, det der. Efter Markus, gå efter Markus. Han er derhenne. Jeg skal ud med Markus. Kom med Markus, din nar. Markus, ud med dig. Ud med dig, Markus. Nej. Markus. Markus, vi kan også team. Bror mand, vi teamer. Stop med at slå. Stop med at slå. Stop med at slå. Ja. Markus! Åh nej, hvad er det her for en? Hvad skal man? Hvad skal man? Okay, så den her, der skal vi... Åh! På. Det her, det er den samme som den anden, bare med lava. Okay, det går rimelig godt indtil videre. Rimelig godt... Øj! Det var close, det der, mand. Se smooth score, mand. Nej, jeg ruller slag af. Okay, den her, den kender vi. Det er bare den normale med bomben. Hold da kæft, vi er mange herhenne. Hallo, vi holder sammen, vi er et team. Jeg håber ikke en af... Nå! Hey! Gud, vi er et team! Gud, der er vi et team, lad være! Åh, oh, nej. Lol, man kan lande derinde. Åh, oh, det er smart. Hua! Sådan der. Altså, gutter. Torben, hvordan fanden er du kommet derhen? Jeg hacker. Nå ja, forresten. Jeg tror, jeg glemte at sige, at jeg hedder Torben in-game. Hvad? Slå mig lige igennem. Jeg har faktisk ikke prøvet den her før. Tror jeg. Hvad er det? Hvad skal man? Nå, det er den her, hvor der er nogen, der har en kniv. Gutter, ikke skub hinanden. Vi holder sammen, okay? Er det ikke rigtigt, Magnus? Nej, Mangus. Men gud, du har stadig sit navn forkert. Hallo der. Bæres! Kom her. Nå, hej. Jeg giver mig bare herinde i det her hul her. Okay, hvad sker der? Er han i FK eller hvad? Åh, okay, det er han ikke. Jeg går lige tilbage igen. Yay! Hvad fanden er det her? Okay, den her, den har jeg heller ingen idé om, hvad det er. Hvad skal man? Man skal skyde folk. Nå, okay. Åh! Er okay? Hvordan skyder jeg? Hvordan skyder jeg? Jeg kan ikke skyde. Åh! Åh, oh, det er kun noget lyset, det er sådan... Åh, oh, lol, jeg tror, jeg dræbte... Næh, han er der. Åh, oh, han ved, jeg er her. Åh! Oh. Øh, bror man, vi timer. Okay, jeg er fuld liv, faktisk. Der er ikke nogen, der rammer mig. Eller hvad? Ej! Ja, det var dumt, det der. Jeg ramte en der. Okay. Nej, jeg er ikke blevet skudt! What? Hvad så nu? Skal jeg bare overleve, eller hvad?
Jeg forstår det virkelig ikke. Vent. Nå, okay, jeg vandt. Jeg ved ikke lige. Der er et eller andet med den her. Jeg bliver altid team rød. Jeg har ikke spillet det her uden at være team rød endnu. Jeg har virkelig ikke. Jeg forstår det ikke. Du se. Ja, ja, team rød. Okay, vi smadrer bare folk, mand. Hvad sker der? Yay! Okay, vi er 5 tilbage. Det her det går faktisk rimelig godt. Det kan være, vi kan få et win på den. Åh, okay. Lige meget. Jeg dør altid på dem her. Ærlig, Brick. Så er det lige follow Brick. Ja, Brick. Det synes jeg også. Brick, du tager en. Hallo, vi bliver nødt til, der er 35 sekunder, gutter. Det er venstre. Jeg lover, at det er venstre. Det er venstre. Jeg sagde det jo. Kom så. Videre. Det er venstre igen. Nå. Ja, okay. Hvad mener du? Hallo, der er 15 sekunder, du bliver så skynde dig. Det er den til højre. Hop nu, din idiot. Så må den lære at hoppe. Sådan, gutter. Vi klarede det, mand. Ja, okay. Jeg prøvede ikke at skubbe dig, bare roligt. Okay, det er finalen. Hvad fanden er det her? Ja, okay. Det er finalen, det her. Hvad er det, man skal? Så kom, Torben. Hvad er det, man skal? Hvad skal jeg? Skal jeg bare skyde? Det er det, man skal. Jeg er anden plads. Det er ikke godt. Hej, Torben. Hvad så, mig? Jeg er på første. Skyd mig så mange gange, man kan. Lol, man kan skubbe folk. Du har vundet, Torben. Ja! Jeg vandt! Ja! Det var godt nok meget antiklimatisk, men fedt. Woohoo! Oh yeah. Det er Torben med 37 millioner, mand. Sheesh. Kæft, hvor var det let, det der. Easy. Ja, jeg tager slå lige voice chat fra, tror jeg. Endelig vandt jeg. Det er fem i orden, det her. Okay, den her, den er virkelig irriterende, når det er, at vi er så mange. Fordi man bliver bare skubbet rundt konstant. Ja, så nogenlunde sådan der. Lad mig nu komme op. Jeg vil bare op. Jeg sidder bare her. Nej, jeg kommer nu. Jeg sad bare lige så stille i hjørnet, og så slår han mig ud over, mand. Hvad mener du? Sådan. Skal vi lige gå efter 2 wins i træk, eller hvad? Back to back wins. Nej, hvad er det her for en? Det er den her med pinden, hvor man skal give pinden videre. Magnus, lad være. Nå, tak. Du kan kun sige merch. Jeg synes faktisk, du skal shout out mig i det video. Jamen, shout out til dig. Magnus, du ved ikke, at du har den pinden, ikke? Du har bare sådan taget væk fra den. Okay, jeg tror, jeg har fundet et godt spot. Jeg skal bare sådan hoppe frem og tilbage her. Alexander, vi team. Hey! Ej. Alexander, din bonge. Woo! Hvad er det her for en, mand? Folk, Vi skubber ikke. Nej. Jeg dør altid på den her. Okay, jeg har en idé. Hvis jeg hopper herind, der tror jeg ikke, der er mange, der kommer ind. Så nu vi bare sidder her. Vi gør ikke hinanden noget, okay? Ham der tænkte sig at hoppe ind til mig. Hvad så gutter? Ej! For satan! Nej. Okay, den her den dør jeg altid på. Helvede, mand. Hvis jeg ryger ud til den her, så er det ikke fair, fordi det er random, hvem der dør. Det er mig næste gang. Blå. Vi tager blå. Gutter. Ens hjerte, det banker helt, når man er op, mand. Er du sindssyg? Det er mig, der sagde det. Vi er team. Er det Torben, der siger det? Ja. Torben! Min top elsker, mand. Det er sgu da dig, der vandt over mig. Ja. Du ved, jeg er din overmand. Ja, det er vi. Nej, ikke sådan en overmand. Jo. Skal vi lige komme i finalen igen? Ja, skal vi lige have revanche? Ja, bare lad. Nej! Jamen, den... Sort. Nej, død han! Nej. En bong. Den vandt som instant. Gud, hvis jeg vinder den her, så er det back to back wins. Jeg skal bare ikke dø på den her. Kom så, man. Jeg skal bare tage det stille og roligt. Jeg har et minut til det. Kom så. Okay, jeg står stille her. Jeg tager ingen chancer. Ja! Let's go, man. Back to back wins. Let's go, man. Sådan, man. Let's go, man. 40 millioner kroner den her gang. Sådan, man. Så er jeg 77 millioner kroner. Det er fandme i orden. Jeg nåede op uden folk, de har skubbet mig. Det er fandme i orden. Ud med jer. Nej! Hvad fanden der er? Lad den der spawnede ind i den. Nå, det er synd. Hey, hvad laver han der? Nå, det er synd for spider. Hvad laver Niklo? Niklo, jeg gider dig shoutout. Niklo, det kan du gøre imod mig det her. Jeg gider dig shoutout alt muligt. Jeg tager mit shoutout til Niklo tilbage.
Ej, det er lige meget, ja, han fik mig til at lande heroppe, men shoutout til Niklo igen. 5 mere orden, det der Niklo. Nej! Sådan. Så er vi kraftet med hopgutter. Så er vi hopgutter. Taktikken er at løbe i ring. Kom så, gutter. Ah! Okay, vi ligger næste øverst, så jeg tror, den er i hus. Nej, prøv at se ham. Ej, det er synd for Spider. Kan jeg skubbe ham ud? Ja, sådan der. Jeg fik ham ud. Er han i gang? Nå. Han er bare givet op på det hele. Jeg har ondt af Spider. Spider, jeg skal nok vinde det her game for dig. Ja, okay, det er den her med pinden også. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg har det med dem med pinden. Så er vi fandme i gang. Så er der lava, gutter. Og han har en pind, ham der. Okay, hvem? Hvad fanden? Jeg har sgu også en pind. Vi skal holde sammen, men lad mig skubbe mig ned. Hvad fanden, der sidder en deroppe? Det er en numseunge. Hallo, nej, okay, ja, jeg gør ikke noget. Jeg tager ham ovenpå. Hvad blev det? Der er 12 sekunder tilbage. Hallo, jeg gik ikke efter dig. Ja, tak. Hallo, vi sådan noget. Da jeg havde pinden, gik jeg ikke efter dig. Nej. Ja, hvad så, mand? Er det karma? Nej! Det der, det kunne have været et hat-trick. Jeg kunne have vundet 3 træk der, mand. Nej. Ikke den her. Jeg fandt et rimelig godt sted sidst, det var deroppe. Nu skal vi lige se, om han tager det. Jeg tror også, han prøver at tage det. Nej, det gør han ikke. Nej! Vi kan også spille den lidt mere risky. LOL! Okay, kom her! Jeg smadrer ham! Han smadrer mig! Og jeg smadrer ham nu! Ja, han er low! ja, han var meget low! Skal vi se. For satan! Jeg vil så også vundet helt snart! Der er 17 sekunder tilbage, vi skal bare holde os i live 17 sekunder! Man! Sådan, man! Er vi enige i sagen? Kom så, man! Jeg tror ikke, de er danske, den her. Salty Island. Nej. Hvad sker der? Det kan godt være, den er ny, men jeg gider altså ikke at spille den her hele tiden. Malte play. Hey, Malte. Er du dansk? Hvad så, Torben? Hvad så, Malte? Vi skal lige løbe, Malte. Malte, vi holder sammen. Sådan der. Ja. Det var ikke mig. Hallo, Malte. Det var en prank. Ej. Malte. Malte, nej! Nu har jeg dårlig samvittighed. Jeg dræbte Malte. Hvad fanden? Nå, ja okay. Han flår hele vejen op. Nej, det er også den her, hvor man skal stå ind i midten. Den er lidt bedre, sådan, når vi kun er 8 mennesker. Så er den lidt mere sådan chill. Så det er faktisk fint nok. Ja, okay. Jeg har 9 point. Jeg tror altså ikke, jeg klarer den her. Ham der starter med K, han skal seriøst have en sviner efter det her spil her. Han slår mig ud hele tiden. Ja, lad mig i det mindste få et point, mand. Jeg har 17 point. Jeg ryger ud. Kom nu. Kom så. Jeg skal bare... Jeg får point lige nu. Jeg ved ikke helt, om jeg ryger ud. Jeg tror ikke, jeg ryger ud. Ej, please. Jeg var lige ved at ryge ud, mand. Nej, okay. Det her, det kan faktisk godt være finalen. Nogle gange så dør alle på den her. Nej. Det er et godt sted, jeg står. Ja, vi ses, Sand. Okay. Nice, bro. Nej. For helvede. Hvorfor skal jeg også prøve at være et svin og dræbe andre i det her spil? Hvorfor kunne jeg ikke bare acceptere, at det er han vandt?